Hvad står der så der? Nå, hvad er det smart. Nå, hallo, yes, det er lige på Tim her. Jeg skal lige fortælle jer lidt om det der lækre program, der hedder T-Board. Det er et lille ekstra program, man kan køre, eller som skal køre ved siden af, imens man streamer. Jeg sletter lige den der video der. Yes. Og i al sin enkelhed, der går det egentlig ud på, at jamen det kan jeg lige vise jer, hvad det går ud på. Fordi det er lidt svært at forklare med ord, når man lige har tændt programmet. Men under den her video, der ligger jeg et download guide til selve programmet, og til de andre ting, man eventuelt skal bruge til programmet med. Sider, man lige skal registrere sig for at håndtere donationer og alt sådan ting. Jeg starter lige mit program op. Sådan der. Så kommer det til at se sådan her ud. Kan vi gøre det større, må jeg tro? Nej. Det er ikke nice. Heroppe i den øverste bar, der skal I skrive jeres brugernavn ind på Twitch, og så tryk aktiver. Og der kommer jeres channelnavn sådan til at stå her. Altså, det er det her, I skal skrive deroppe. Her hvor står title, der skriver I det, I har lyst til at skrive. Chill with the devs, for eksempel. Det plejer jeg som regel altid at skrive, eller hvis der er noget ekstraordinært, jeg sidder og gør. Det er Silent tit mange gange gør, det er, at han skriver danish eller dansk. Det vil jeg faktisk til at gøre fremover, så det kan jeg jo lige gøre. Sådan, så er folk klar over, at vi sidder og snakker dansk. Og så skal jeg lige have slukket mit smøg og sådan noget, ja. Så er det fedt ved det her, ikke? Nu ryger vi lige over det fynske eller hvad, fordi det er lidt nemmere at snakke, når man snakker fynsk, i stedet for at skal snakke sådan noget ærkedans, der det kan jeg kraft ikke på development finde ud af. Så hernede, ikke også der kan I, ikke også der blevet sagt. Der kan I så skrive titlen på det spil, I spiller, for eksempel, ikke også og der er ikke også og der er ligesom, ikke også der er ligesom lidt ved, ikke også der er ligesom lidt ved, hvad hedder det så? Inde ved Twitch, ikke? Der er der alle spil, der findes. Det er der ikke i den her. Der er sådan set kun dem, der bliver brugt mest. Så det er ikke kraftigt smart, der skal man ikke se lidt efter det pis. Men lad os nu sige, at hvis jeg spiller Battlefield, så skriver vi lige B, A, T, T, L, E, F, I, E, L, D. Så kommer alle Battlefield-titlerne frem, sådan noget. Det ved jeg sgu ikke, hvordan det gør derinde, men der er 1 million at vælge, men man tager 100 for nu. Og der kan man sådan set lige køre ned her. Hov, for satan, mand. Der var kraft ned med lige Battlefield 4 der. Ude op til. Så trykker man lige refresh en gang. Og save. Hvis man så for eksempel har lyst til at... lad os nu bare sige... jeg skriver 0 her, ikke også der? Fordi det er jo, jeg sidder jo sådan set ikke og spiller i øjeblikket et spil. Så skriver jeg sådan lige her. Så laver jeg sådan lige guide. Så er det en guide, det er danisk guide, ikke også der? Nej, for lige at vende tilbage til det mere seriøse og sådan noget pis, det er ikke også der. Så for eksempel, hvis I gerne vil dele det, så trykker I der, hvor der står share. Så hvis I har en Twitter-account, så kan I dele det på jeres Twitter-account. Og jer, der ikke har en Twitter-account, ikke også der? Nu tager jeg sammen for jer en Twitter-account, for fanden. Det er jo det, de unge lige vil have. Det er der, alle de deler, alle det ikke også der. Hvis I ikke har en Twitter-account, så deler I jo sådan, så det ikke andet på Facebook. Twitter er godt, den ryger ud over det hele for fanden. Prøv nu lige at forstå det, ikke også? Det er jo det, de unge vil have, ikke ophavet. Ja, så plejer jeg altid at dele det med def, ikke også? Fordi sådan er jeg kan godt lide at dele med def og drengene og sådan noget der. Så jeg laver lige sådan en der, og så skriver jeg def-tv. Sådan der. Og så laver jeg også lige en hashtag. Og der skriver jeg kraftedeme og def-tv. Fordi så bliver det også delt der, ikke også der? Ud til hele verden, og sådan noget pis, det er der. Og resten, det skal I bare lade stå, fordi så deler I med rigtig mange, der spiller og sådan noget der. Så kommer de bare klogere. Det er der, jeg får alle mine viewers, alle mine 10 viewers per gang og sådan noget der. Og så trykker vi lige tweet. Sådan der, så deler jeg den kraft i pedevelt mig lige på faceren der. Så kommer sådan et pænt billede frem af mig. Hold kæft, for jeg lækker, mand. Men normalt, der kommer det der billede, I har inde på jeres Twitch-account. Og det er ligesom det gamle Twitch-account-billede. Fordi jeg synes lige, jeg var så pæn den der, så jeg sætter et billede på mig selv. Og så skriver I selvfølgelig bare der, hvad I har lyst til at dele derinde, ikke? Men jeg laver sådan en guide der. Okay, det er GUI, det er man. Så er der, mand.
sådan en der kan den også få, og så kan den også få sådan en der, den kan få sådan en der, den kan få sådan en der, den kan få sådan en der. Så skier jeg på det, ikke? Og så deler jeg linket. Så kommer jeg ind på Facebook og lægger sådan noget der. Det giver jeg ikke lige nu. For helvede min tissermand, den satte lige klemme i underhylderen, mand. For fanden. Sådan noget pikkerlort. Nå, så kan I lave commercials, det hvis det er, I har en aftale med dem, der laver de der reklamer inde i, på Twitch og sådan noget, men det har vi desværre ikke viewers nok til. Jeg mangler en 3000 eller sådan noget der, så kan man køre det med nogle flere af dem der commercials, man kører med nogle flere kleiner former, man det er ikke haft det, men det skal I på. Nå, men det er sådan lige hovedopsætningen på det her forsiden, ikke? Og på dashboardet, ikke? Så er der stats, der kan I se, hvor mange der er inde og kigger, sådan noget der, sådan noget halløj, hvor tit den skal opdatere, mens I streamer og sådan noget. Så er der notification with widgets, ikke? Og så her, der kan I se alle jeres followers, man. Det er bare for fedt, man. Der er bare helt lort, der følger helt lort der, ikke? Og så kan I sætte sådan en horn der, ikke? I kan lige prøve at lave sådan en test. Ja, sådan siger den, når det er, at, at der er nogle nye followers på vej til mig, ikke også? Og nu kan jeg sådan se, lige prøve at se, om jeg kan prøve at det der. Jeg prøver lige at køre den lidt til siden, den her, ikke også? Jeg prøver at så bliver det billeder, mand. Det er kraftedeme for fedt. Så kan I se hernede. Det er så Exploit, det jeg kører, ikke også? Og hvad hedder den så? Den her media file. Så går den herinde, ikke også? Og så er der en her. Så kan I prøve at se her. Inde under jeres dokumenter, der er der garanteret en, der her T-board. Ja, kraftedeme, man har kæft, men det er fandme en på. Så ved jeg ikke, om den er inde under widgets der, notifications. Nej, det var det så lige præcis, ikke vel der? Countdown clock chat. For helvede er det så inde under. For helvede, man. Det er kraftedeme. Ja, det er hver gang, man skal lave sådan en guide her, men ja, kraftedeme. Jeg er træt af det, man. Så er det fandme det notifications, man, når jeg siger det. Det er OBS, man, for helvede, man. Der skal I bare vælge den der notification, der er det her. Den der, for helvede. SWF-filen. Og så putte på. Men nu kører vi så lige ikke OBS, vel? Vi kører lige den Exploit, ikke? Og der tager vi så bare den der notification, der, ikke? Der SWF-filen, ja. Åbner den for fanden, man. Så kan I se, så ligger den her. Så ligger den kraftedeme her, men den kan jeg så lige køre hernede. Hvis det er det, jeg vil. Og det vil jeg så. Så putter vi lige den her frem igen. Skal I prøve at se her. Hernede under hvor musen den kører nu, ikke? Lige i det område her. Der har vi sat den der halvøjse der. Så laver vi lige sådan en test. Hvad kommer der frem? Der er det Bumbo 1976. Now following the channel. Det er jo kraftedeme smart. Så laver vi den her, og det samme sker som med subscribers, men I kan ikke blive subscribers, før I har 10.000 følgere, og sådan noget der, omkring et par 100 par gange, og sådan noget der, man. Så lige meget. Men donationen, den kan I kraftedeme lave. Og så her, der har jeg en Steam Tip account. Den viser jeg lige bagefter her, hvordan den fungerer, når vi har fået det pisse her til at virke. Og der er det igen. Hvad? Det er så hver gang, der er en, der donerer ind til det der Steam-tip, som I skal ind og lave en konto på, og sådan noget der. Nå, så prøver vi lige at flytte det lort der, så vi ikke får billede, mand. Jeg er træt af det, mand. Okay, mand. Nå, men det er jo sådan lidt om followers og subscribers og sådan noget der, mand. Hvordan fanden I putter ind? Men der er det altså inde i den der Exploiteren og OBS'en, I lige putter dem ind. I nogle notifications, i nogle dokumenter og sådan noget der. Det vil I sgu ned i en hel masse om. Nå, men hvad kan det ellers, det skiferram her, sådan noget der? Altså, jeg er ikke så meget inde i det der mirk, der er IRC-widgets og sådan noget, men det er sådan noget, der kan man lave noget chat, og så putte chatten på, når man sender og sådan noget, det er kraftedeme smart, men jeg har ikke IRC og sådan noget, jeg er token og pis, og jeg skal komme efter dig, det giver jeg ikke, og du kan lave noget med noget giveaway, sådan noget pis, og noget jeg ved ikke. Og noget afstemning og noget lort, det skal jeg lige have sat mig ind i, det er noget jeg ikke bruger, så. Men det kan I selv se, om I kan finde ud. Hvis I kan finde ud af IRC, så kan I sætte sådan noget derop, så må I godt lige fortælle mig, hvordan det der IRC der, det virker, for det kan jeg ikke, skal jeg sige. Nå, men så er der kraftedeme sådan noget her. Klokken, den kan I putte på. Og der kan I se sådan en opsætning, hvordan I vil have det til at se ud og sådan noget der, men der kører vi den lige til siden her igen, man. Nå, kæft, man.
Prøv lige at huske mig på, jeg skal vise jer den der opsætning af den der Steamtip-account, der, ikke også der? Nå, men vi vil sådan set godt lige have lov, nu gør vi lige XSplit her igen. Vi vil godt lige have lov at sætte en klok på vores udsendelse her. Men så går, igen, der går I ind under dokumenter, og så ind under T-board. Så er det en her widgets. Så er det en her klok der, ikke? Så igen, der skal I have fat i den der SWF-filen der. Så åbner I kraft med dem. Og kæft man, så er der en klok her. 50 gange man. Ja, er fandme nemt smart. Så sætter vi lige den klok der igen. For vores program herovre fra den anden skærm og sådan noget der. Og så kan I sådan set skifte farve på den skide klok, hvis det er det hele efter sådan noget der. Men det er fandme nemt smart. Vi sætter sådan en orange gysel, så prøver vi lige at pleje. Så skulle den gerne være skiftet dernede. Og så kan I sætte, hvordan den skal se ud, sådan noget klokken og sådan noget, og pleje igen. Men så skifter den nu senere og sådan noget. Men jeg vil bare gerne have den der monkey der, den prøver vi lige at pleje. Ja, det er en sgu fint nok, så skifter jeg vist nok lige farve, tror jeg nok lige skal ind med. Og apply igen, man. Er den egentlig 16:45? Ja, den passer sgu fint nok klokken og sådan noget der. Og vi kan så have baggrund og sådan noget bedst der. Så kører vi lige det bedste her til sig igen. Jeg er fri for at se billeder af bander. Så now playing, man. Det er kraftigt med jeres... Det er det, I spiller. Det kan I få vist på sådan en speciel måde. Det har jeg så ikke, men det er sådan en måde, man kan gøre det på. Så kan den vise for helvede, hvad det er for en titel, og hvem helvede det er for en kunstner og sådan noget der. Men der skal I have en last FM user og sådan noget, og så bruger den skal I putte herind. Og så kan I sætte det op på den måde der. Det er ret nemt. Men jeg gør det så på en anden måde, ikke? Nu skal I prøve at se her. Kommer det her billede frem, man. Så starter jeg lige min Spotify og sådan noget der. Til så bliver den væk. Så herovre på den anden skærm herovre bagved, der er så mit Spotify kørende. Det tager jeg lige frem. Så kan I se det. Så kan I godt se, der er sådan en hernede, hvor der er et bælte, et lille fint bælte. Kan man få den op? Ja, for helvede, man. Det er kraftigt med på nu. Og så kører det sådan, at så kunne jeg selvfølgelig også godt have kæft, men hvorfor fanden gør jeg ikke sådan noget pisse der, mand? Nå, men vi vil gerne det område, der er her, hvor musen den er lige her i blikket der, og så dernede, og så nede af der, og så derhen, ikke også der. Det vil vi sådan set gerne have på vores udsendelse og sådan noget. Så kører vi lige det der Spotify over på den anden skærm der. Så det vi så gør, ikke, det er her i XSplitteren, der trykker vi at. Altså screen capture. Og det kan I også gøre på OBS'en, der kan I også tage sådan en screen capture. Og så kan vi kraftedeme lige markere det område, jeg viste jer der lige før. Sådan. Det er kraftedeme smart, det er, mand. Så vil I sådan lige nøjagtigt, hvad der I spiller, man, inde på jeres Spotify der. Det er fandme nemt smart. Hallo, der står der nede i hjørnet, ikke også? Det synes jeg nok lige er smart. Og det er for et krøvhoved, der sidder der. Goddag, siger han så. Nå, det er jo så den måde, man så gjorde det på, ikke? Nå, men det var det der T-board, der vi kom fra, der kan man altså gøre det på den måde her, men altså, det giver sgu ikke sådan noget der. Så er der en det her video, ikke også? Det er så det, man har broadcastet sidst. Er det smart? Så kan man highlight det herindefra, så highlighter. Så i et nyt, ikke? I en ny skærm, det starter sådan der, når man trykker der, hvor det var, jeg viste jer før, ikke også? Highlight den. Så kommer den der op til. Og så kan man sætte highlight her, så går den sådan direkte ind til det. Så er det hurtigt at highlight. Og når I har highlightet det, alt det der er gult jo, det ved I nok for helvede. Alt det I highlighter, det er jo helt vanvittigt, så meget I highlighter. Så for helvede, man, så trykker man bare publish video der. Up til, så trykker vi lige den der væk. Så det er en måde at highlights på og sådan noget der. Der kan man så også trykke på den der highlights. Det er dem, man har highlights. Er det smart? Det er det, man har sendt. Og det er det, man highlighter. Og lukker vi lige det bedste her, man. Nå, så er der en her following. Det er dem, du selv følger, som er live. Ja, det er kraftigt meget smart. Den kan du bare lige trykke på, så starter den nemmere. Så er der en her midtstue. Det er sådan et eller andet noget med opsætning og sådan noget, hvor flot det bliver, sådan noget pjat, der ikke lige så. ISE igen der. Jeg har godt nok en ISE, og jeg har fundet en token, men jeg kan ikke finde ud af at få det til at virke, så hvis der er nogen af jer, der kan igen det der ISE, så er det fint nok med mig.
Så kan man sætte sådan nogle små halvøjsager her på, men det skal I sætte sig til at lege med, mens man streamer, eller hvis man siger, man har lyst til at sige et eller andet, eller et eller andet noget med der Fear Twitch, og bla bla bla, og jeg skal komme efter, det kan jeg til at lave. Så er der Game Titles. Så kan man gå ind og opdatere nogle titler og sådan noget der. Og jeg har så lige opdateret mine i dag, men det her, det er så alle de der Game Titles, der er. Og hvis man selv har en, man vil putte på, for eksempel hvis nu de ikke laver titler til Dragon Teeth i Battlefield for eksempel, der skriver de kun Battlefield 4 hjemme, så bagefter så kan man selv skrive det her Battlefield 4 Dragon Teeth. Så kan folk se, at det er det spil, man spiller ind op og sådan noget. Og det er til det herinde, til Game Titles. Hvad, så tror jeg, vi er ved at være der sådan noget der. Hernede, der kan I se viewers, og den passer 120%. Det er sådan set, hvad det her Better Keyboard det går ud på. Det er et godt lille værktøj, man faktisk kan bruge. Det skal jeg nok ikke lige vise jer det der. Der skal jeg nok heller ikke lige vise jer sådan noget der. Og hvad kan man der? Kan man logge ud? Og closer vi lige det kraft med det. Men det er det, det går ud på, det bitte program her. Nu skal jeg vise jer det der. Til donation har løjser der. Og det er kraftedeme smart. Der, hvad her det for helvede. Der skal I bare gå ind på den der streamtip.com og så oprette bruger derinde. Og så er der en, hvad her det for helvede, man, der er kraftedeme mig, men det er fandme, og det skal man så bare ikke gøre. Når sign in der, connect with Twitch, pis mig i øret og sådan noget der. Min den er tom, fordi den er først lige blevet lavet efter, at jeg havde den gamle PayPal-konto og sådan noget, så der er ikke lige nogen, der er doneret. Men sætter du med en $5 selv derhjemme, og du ikke ved, hvad du skal bruge til, så bare donere. Det er sådan noget her, der sætter du den sådan set op, ikke også? Der er sådan noget der, det her, det ser meget voldsomt ud og sådan noget der, men det er det jo sådan set ikke. Altså, du skal ikke bruge det her til en ski, altså. Du skal bare have en bruger, og så den API'en eller sådan noget pest der, det skal du bare sætte ind i den der keyboard-ting. Der nu er selvfølgelig lukket lort, men nok kæft, hvor er det dumt. Så starter vi den der kraft, det er man bare op igen, man. Og helvede, hvad nu det pisse inden, man. Det der for helvede, jeg fatter ikke det der, man. Notification widgets, det er den der for helvede, man. Donation og det her. Og der er det der Steam Tip ID, du skal prøve ind der. Men altså, sammen med den lille guide her, ikke også der sætter jeg en rigtig guide, men han taler godt nok engelsk om der og sådan noget der, men altså, så kan han lige fortælle jer, hvordan der vil læse pisse, det virker, fordi jeg kan ikke sådan lige fortælle jer det, altså sådan lige, det kan jeg sgu ikke, det kan jeg, det er bare umuligt, det kan jeg lige skal sige til jer, ikke også. Så kan man trykke der. Den er installeret helt lortet, du. Og der er det igen. Dem der er her, ikke også? Der bruger du kraftigt med den der SW-fil der, F-fil der, den bruger du til, den putter du på dit OBS. Skal jeg se, om jeg kan starte med OBS, mens jeg optager her? Ja, det er fint, der er masser af fejl på det, lækkerier. Så fjerner vi lige den der kraftigt med. Og du tænker på, at du ønsker at slette det valgte emne, jeg kunne fandme af, så kan så sige det, ikke? Så højre klikker I derinde i den der tilføje. Og så er der kraftigt med en der her. Hvad her den så, hvordan er det så, vi gør det pest der, man. Det er pest der, man. Når det er sådan noget pest der, man. Video capture den. Prøv lige at se. Droner til EU. Yes. Det var det så lige præcis, ikke? Voilà. Så højre klikker vi. Og den CLR-box, og der så skriver vi lige donation. Eller hvad det nu bliver til med vores fede fingre og sådan noget der, man. Yes, for helvede, man. Det er kraftigt med den der. Så kan I godt se, at der står der noget med det der. Det skal det så ikke være, vel? Der skal I gå ind i dokumenter. Og så skal I gå ned i jeres keyboard. Sådan var det, man. Widgets. Notification. OBS. Og så er det den der. Nej, den der for helvede. SWF-filen, ja.
Åben. Og trykker OK. Så kommer den her op og være. Så ved jeg ikke lige, hvordan I fjerner lort eller sådan noget der. Tilpas til skærm og sådan noget. Det skal nok passe. Jeg forstår ikke i det der. Alexa der. Men den guide der er man for helvede, man. Det er kraft det med, det er OBS, han viser jer det. Så ham skal I bare kigge. Men det er sådan noget pis, I kan med det pis der, med det pis der. Altså, kan I sgu egentlig ikke lave mere ud af det her? Det er bare lige sådan, hvad det kan, ja. Der er sådan noget, så jeg hænger mig og fortæller en hel masse der med hovedbeskrog og sådan noget. Det er sådan en layout, jeg selv har lavet. Det her. Jeg synes nu, det er Nifler, han har lavet. Det er no bedre. Det skal jeg være ærlig at sige. Kan I se det? Kan I se, hvor meget bedre det er, mand? Det kører kraftedeme bare derude. Så et billede af en af mine gamle trucker, jeg engang nu har kørt i. Ude på vejene og sådan noget, ja. Så, nå, men kan I hænge?